Det er hårdt at gå op ad her. Hey, har du noget brød? Jeg er sulten. Hold nu kæft, Frodo. Rolig nu, Sam. Se, er det ikke smukt? Det er en flot gul ting deroppe. Det kaldes for solen. Nå. Vi må hellere slå lejr her. Det er nej. hårdt, ikke? Nej, nu kommer det. Kommer det. Nej. Det er rigtig smukt. Ja, jeg ved det godt. Jeg kan se det. Nej. Hvad kan du se? Det ved jeg ikke. Det er det, der er så ulækkert. Det er det. Se, jeg kan se det. Nej. Det er et øje. Et meget flot øje. Nu får jeg det dårligt. Hvad laver du, Frodo? Jeg vil have noget brød. Det er maven, ikke? Selvfølgelig. Eller, nej, nu kan jeg ikke mærke det. Drik noget vand. Jo, nu gør det ondt i brystet. Du må hellere drikke noget. Jamen, jeg vil have brød. Nå. Godt. Ja. Dejligt brød. Er det til mig? Er det til mig? Nej, du må ikke få noget. Hey, det er jo ikke så godt. Jeg er sulten. Måske en lille smule. Vær så god. Så lidt? Ja. Resten er til mig. Men det er jo ikke så godt. Jeg dør af sult. Nå, Altså, det smager lidt dårligt. må jeg ikke godt få noget mere? Nej. Er du sikker? Ja, Jeg vil altså rigtig godt have noget mere. det er en lang vej foran os. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Men vi går i hvert fald op af det. Frodo. Vent på mig! Nej, jeg er den hurtigste, fordi jeg har fået så lidt brød. Nej. Det er også dig, der er den fede, ikke? Frøser du, Frodo? En lille smule. Kaldte du mig lige fed? Ja, det tror jeg. Nå, vi må hellere slå lejr her. Ej, skal vi nu gå igen? Jeg er sulten. Giv mig noget brød. Nej, du får ikke mere brød. Jo, kom nu. Ja, hvad er det der? Det er døde mennesker. Ja, det tror jeg nu ikke. Kom nu, Gå op. Kom nu. Du skal med mig. Hvad vil jeg, mand? Styr dig, Legolas. Er du bygget af Lego? Ja, vi har. Legolas. Hvorfor har du så hvidt hår? Fordi, det har jeg. Hold op med at tage sådan. En gammel mand på en hvid hest. Stille der. Sikke en flot skrift. Det er en flot skrift, det der. Hvem er kongen? Det er mig. Nej, Jo, det er mig. Det er mig. Der er jo helt oversvømmet Der der. er jo træer, der går. Kan I godt det? Hey. Hvad så der? Du er så sjov, Ancient. Hov. Hvad fanden er det? Ja, se, vi har mand. Vi har masser af mand. Det er den gamle mand. Vi har lige vundet. Jeg står og ryger pibe. Det er så flot, det der derovre. Ja, Se, Legolas. jeg ser en ikke. Styr dig, dværg. Ja, det er jo så her, vi har erobret det hele. Det har vi. Ja, det har vi nemlig. Ja, det har vi i hvert fald. Og det var godt. Du har godt gjort, mand. Din gamle mand taler sammen med os. Din gamle G. Det sagde du da ikke til en troldmand. Vi kan blive tryllet om til frøer. Det var bare for sjov. Legolas, se det træ. Legolas, det Jeg er Gorm den gamle. Nej. Du er træ. Du kan ikke være Gorm den gamle. Det er... Hvad fanden siger I der? Jamen, jeg er sgu Gorm den gamle. Det bliver jeg kaldt for i hvert fald. Men det er lidt mærkeligt, fordi at vi er ligesom oversvømmet byen. Jamen, det har vi da. Og du er også til hjælp. Jeg har fundet en kugle. Giv mig noget mere mad. De stjal det fra mig. Mig dyrebar. Ja,
Små bitser kan ikke narre mig. Jeg vil have det. Min dyrebare. Ja, lidt nærmere på ryggen. Kom til mig. Kom til mig. Min dyrebare. Ja, de stjal det fra os. Ja. Hvad sker der? Det er en! Det er en gulerod. Au! Må jeg få noget brød nu? De stjal det fra mig. Jeg vil have det. Hey, lad være med at tage på Pas mig. på, han ikke rører dig i skridtet. Det gør ikke noget. Han kan bide dig. Det er sejt. Helt cool. Pas på, Sam. Au! Nej, ikke min ring. Den er så flot og skinnende. Små bitser kan ikke narre mig. Ja! Au! Pas på, Frodo. Ja. Jeg tager ham Ja, bagfra. rolig nu. Ja. Der er jo ikke nogen problemer. Pas på, Sam. Han byder dig. Han byder dig. Au! Det føles lidt rart. Det kilder. Jeg skal nok hjælpe dig. Nej, Hobbitser. I må ikke dræbe mig. Jeg er ikke ude efter noget. Dræb ham nu, Frodo. Er du sikker? Det synes jeg ikke. Han er jo en god, lille, gammel hobbit. Han er ikke gammel. Han er grim. Jeg vil hjælpe jer. Kom nu. Kom hurtigere. Min hals, det sviger. Nej, nu kilder det. Kom nu. Rolig nu, Sandwich. Vi skal ikke. Ja, Sandwich, jeg er sulten. Vi skal se ham. Nej, små Sagde bitser. ham, så de kan knippe ham. Rolig nu, ikke? Det er jo bare en lille hundevalg. Frikadelle. Jeg er sulten. Små bitser, jeg vil ikke gøre jer noget. Jeg vil kun have den skinnende lille ring til mit hjerte. Hvad er jeres svar, små hobbiter? Jeg kan ikke sove. Jeg har den sgu stadig. Det har jeg sgu. Sam. Sam, vågn lige op nu. Se min flotte ring, Sam. Hvad så? Det er den gnom igen. Hej, hobbiter. Hej, hvordan går det? Vågn op. Hvad laver du? Jeg er en dæmonmand. Jeg skal sove. Kom så, små hobbitser. Hvad laver han, Frodo? Han er syg i hovedet. Ja, nej. Det er du, Hvorfor skal Sam. du vågne så tidligt op? Fordi jeg havde syg hoved, Jeg kan Sam. slet ikke lide det. Jeg skal i bad først, og jeg skal på toilettet. Imens du sover, Sam. Sam, det er jo ikke så godt. Så skal du jo skide. Hvad sker der? Jeg tror, det er en frikadelle. Kom så, hobbitser. Ellers kommer I for sent. Til hvad? Der sker noget. Hvad? Jeg stoler ikke på. Sam. Er du bøssehue? Kom så, hobbitser. Lad være med at snakke om mig. Jamen, hvad skal vi så snakke om?